Velkommen til foredrag om engle og skytsengle, se i lyset af åndsvidenskaben. Og jeg har valgt det her emne, fordi jeg for mange år siden, da jeg var ung, altså nej, det var heller ikke så mange år siden, vel? Jeg sad alene på mit kammer nede i Aarhus. Jeg må have søgt efter noget, hvordan egentlig jeg kom ind på Martinus. Værker, det kan jeg slet ikke huske. Jeg har aldrig været til et foredrag. Jeg har bare set noget online. Men jeg var ikke klar til det på det tidspunkt. Og så kastede jeg alt det væk og satte på pause. Det var ikke godt nok. Og det var Gud og Jesus på et tidspunkt heller ikke. Og så har jeg jo så søgt videre. Fandt Gud og Jesus igen. Men egentlig har været meget i det spirituelle. Så jeg har rigtig mange veninder også i det spirituelle, hvor vi egentlig taler om engle og sådan. Og så tænkte jeg, det ville være rigtig spændende at høre, hvad siger Martinus om engle, og hvordan de kan hjælpe. Så det er egentlig derfor, at jeg gerne vil inspirere til, hvad siger Martinus omkring engle. Og jeg vil egentlig rigtig gerne, altså vi skal jo til aftensmad her klokken 6:30, men egentlig vente med spørgsmål tilbage efter, med mindre jeg kommer til at sige sådan noget, der bare slet ikke giver mening. Altså, det kan jeg godt komme til. Jeg har bedt om, at det ikke kommer til at ske, men jeg kan ikke helt lige love, at det kommer til at ske. Men jeg kan rigtig godt lide Storm P's billede her. Mellem vugge og grav. Og nu duer den her røde dut ikke, fordi at der skulle computer. Klovnen her går jo på lin og ser ikke andet sin lin. Og der kan man sige, det er livets vej. Så går han ned ad stigen, går rundt om her på græsplænen, op ad stigen igen og tager en ny tur. Og det er jo også det, vi gør i livet. Vi tager en ny inkarnation. Vi går rundt på græsplænen. Det kan godt være, at vi laver en lille bue med en lille sløjf lidt længere næste gang. Og så går vi op ad stigen og bliver født igen her, inkarneret på den fysiske jord. Og klovnen her i starten, dengang han skulle øve sig på det her stunt, jamen, der kan det være, at han havde sådan en stav, lang en, som kunne hjælpe ham med at holde balancen. Det gik måske ikke så godt. Han ser glad ud nu, så han har jo nok taget nogle ture på den line. Men altså, det er jo det, at når vi tager en inkarnation, hver eneste gang bliver vi dygtigere og dygtigere. Men han har jo ikke fokus, hvis nu hans kammerater, de står på nogle andre her og ved siden af og øver sig. Det har han ikke fokus på. Han har kun fokus på sit eget liv, sin egen vej. Han skal komme herover flottest, hurtigst, eller hvad han nu har besluttet sig for. Han har kun fokus på sig selv. Og det er jo der, vi også skal lære at have fokus på andre. For hvad er vores formål med vores inkarnationer? Det er jo vores næste kærlighed. Så derfor, det der med at fokusere på mit eget, og hvad er mit eget resultat, så i stedet for også at se, hvordan klarer de andre sig. Og det kunne jo være, hvis han løftede blikket og så de andre, så kan det være, at der er en, der lavede et lille hop. Ej, det var da også meget smart. Når han kan, så kan jeg også. Ikke? Og så bliver han endnu dygtigere. Vi gør hinanden dygtigere. Men engle, det kender vi jo. Det udtryk, altså, der er jo engle fra religionerne, vi ser dem rundt om i kirkerne. Og det er jo fra salmer, det beskytter for os, så de hjælper os, når vi er i nød. Men det er også sådan noget overtro. Hvad er engle egentlig? Det er sådan noget overtro, ikke? Og så er der jo rigtig meget, vi har lige været på, haft en stand nede på en spirituel messe, krop, sind og ånd i Aarhus. Der er jo rigtig mange kurser omkring englekurser og kort og jamen alt muligt. Og så skal man lære de forskellige engle at kende og bede om hjælp fra de enkelte. Hvilken en vil du have til at hjælpe dig? Altså, jeg kan næsten blive helt stresset, ikke også? Jeg skal vælte den rigtige, ikke også? Altså, ja.
Og der synes jeg bare, at det er en kæmpe befrielse af det her med Martinus, ikke også? At siger, at vi kan bare bede til en, og det er Gud. Og jeg siger jo Gud mange gange i mit foredrag, men Martinus siger jo også, ja, men kald det, hvad du vil. Kald det det højeste gode, kald det lyset, kald det det evindelige, kald det... Men jeg kalder det Gud, fordi det er det for ham, og det er det egentlig også for mig. Så det er også, siger Gud. I åndsvidenskaben, ifølge Martinus, som han har sagt, og det evige verdensbillede her, så anskuer vi tilværelsen som noget mere omfattende end det fysiske. Vi har indtrykket af det her, der er et evigt liv, inkarnation, vi kommer igen, vi møder hinanden igen, vi følges ad på noget af vores rejse, også her i det her liv, og så mødes vi måske i næste liv. Der er mange her, jeg føler, jamen dem kender jeg da. Jeg har aldrig mødt jer før, nogen af jer, men jeg kender jer. Jamen, hvor har jeg da den følelse fra? Det må jo være noget, der er indlejret. Men vi anser også, ifølge det evige verdensbillede, engle og skytsengle som virkelig åndelige væsener. Ikke overtro. Vi ved, at de er der. Og det er derfra, vi skal gå fra tro til viden. Og vi arbejder tæt forbindelse med, de arbejder i tæt forbindelse med os, og de hjælper os i vores livsudvikling. Det, jeg vil komme ind på, det er her, hvad er engle og hvad er skytsengle i forhold til det evige verdensbillede? Hvordan kan vi få hjælp? Hvordan spørger vi om hjælp? Og hvad er formålet med engles og skytsengles hjælp? Og jeg vil lige sige, at hvis nu at jeg skal have noget hjælp til at holde foredraget her, så kan jeg ikke spørge ChatGPT, for den blander det hele sammen. Og så siger jeg, at jeg vil gerne lige have nogle citater fra Martinus, og det kan den ikke endnu. Så den kan vi ikke bruge som engel, den kan jeg ikke bruge som hjælp der. Men hvem er du? Vi har talt lidt om det. Det er egentlig verdensbillede her, hvor guddommen er inde i midten og stråler ud, og det er også der herude. Og prøv lige at se, der er jo ikke nogen tilfældigheder i det her symbol. Eller det er der jo ikke i nogen af symbolerne. Der er jo nogle farver ind her. Er det bare lige fordi, at det er omkring dyreriget, at der er orange her? Nej, det er det ikke. Fordi vi stråler ind imod guddommen med den energi, vi har nu her. Og det er det dræbende princip. Så det er jeg. Jeg vil gerne have. Jeg vil have noget mere. Jeg vil også have noget mere af naboen. Vi kommer over til det gule, hvor vi bliver mere næstekærlige. Det kan godt tage nogle inkarnationer. Og det er jo rigtig fedt, fordi så får vi lov til at øve os. Og jeg synes, det er så fedt, at vi får nogle muligheder. Men det er den stråling, den energi, vi spejler ind imod, eller taler med guddommen på, der kommer stråler ud her og her. Der er en evig kommunikation mellem os herude og guddommen. Evig kommunikation, hvis vi vil. Og hvem er vi? Altså, når I ser på mig, så ser I Katarina. Men I ser jo min krop. Og I ser på mig med den begrænsning, den sådan filter, som I har, og som jeg har. I ser jo ikke på mig, for jeg er ikke min krop. Jeg har en krop. Jeg er ikke mine følelser. Jeg har følelser, og jeg er ikke mine tanker. Jeg er noget meget anderledes indeni. Og der, hvor det gik op for mig, det er sådan, når jeg sidder og kigger på hovedsymbolet, men også kan man blive inspireret af andre, Louise Hay, med hvad hedder det, spejløvelsen, hvor man står og kigger, og ind i det venstre øje, som jeg har lært af Jan, som er sjælens øje, så står og kigger derind og siger, hvem er du? Hvem er du helt derinde? Hvem er jeg? Jeg er meget mere end det her fysiske legeme.
Men vi er jo meget, jeg er min, og min krop, og min arm gør, og jeg tænker. Men jeg er jo ikke det fysisk. Martinus han siger, og det står hernede i Vejen til Paradis, kapitel 30, som vi allerede er bekendt med, har det levende væsen to sansehorisonter. Et åndeligt og et fysisk. Mens den åndelige horisont er permanent, er den fysiske kun periodevis. I det den fysiske legeme, som er skabt fortielse, og derfor igen alle andre skabte fortielser må forgå. Derfor har væsens perioder i sin livsoplevelse, i hvilket det kun oplever og skaber med de åndelige sanser. Altså, jeg oplever jo verden igennem, hvad jeg hører, hvad jeg hører. I oplever, hvad jeg siger, min lugtesans, min synssans, og hvad jeg mærker, den er stiv, den her. Det er derigennem, jeg oplever hernede, igennem de fysiske sanser. Men de åndelige sanser, det er der, jeg kan føle noget intuitivt, noget anderledes. Og det er også der, når jeg sover, eller når vi sover, jamen, så forlader vi lægemet for en periode og kommer tilbage igen. Men der er vi ude et eller andet sted og oplever nogle ting. Der er vi oppe i den åndelige verden, men vi kan heldigvis ikke lige helt huske, hvad det er, vi har oplevet altid. Fordi det er så fantastisk dejligt, skriver Martinus. Og så vil vi gerne, og så kunne vi blive helt deprimeret hernede på jorden, når vi så kom tilbage. Så det er jo så mig, der lærer igennem kroppens sanser, og det overføres til det åndelige plan. Altså, når vi er hernede i dyreriget, så går jeg rundt med min krop, og min krop kan hjælpe mig med, at mine sanser kan hjælpe mig med at få det til åndelige oplevelser. Jeg har lige siddet og mediteret, for eksempel, og der prøvede jeg på at få min krop i ro. Men kroppen forgår også. Vi skal forlade vores legeme på et tidspunkt. Ja. Så hvis jeg kun havde de sanser, de fysiske sanser, så vil de sige, så oplevede jeg jo ikke mere. Og det passer jo ikke. Jeg er jo evig. Smerte, altså der står i Bibelen, at med smerte skal jeg føde mit barn. Og du skal arbejde i et ansigts sved. Og det er jo det her nede i dyreriget, at vi oplever med lidelse. Igennem lidelse, så oplever vi en hel masse ting. Og det bliver altså hele tiden lagt sammen. Og det kan være, at vi oplever så meget dårlige og træls og sådan noget, så vi til sidst siger, nej, nu gider jeg ikke mere det der. Jeg vil have noget andet. Nu gider jeg ikke mere kulkælder, som vi har talt om. Nu vil jeg op i lyset. Og så kan jeg blive bevidst og bruge tankerne, indtil jeg siger, jeg vil ændre nogle andre ting. Herover i det åndelige, lærer jeg igennem åndelige sanser, og det er det, vi også så. Jeg kom ikke nærmere ind på det i hovedsymbolet. De oplevelser, jeg har der, de er permanent. Dem kan jeg faktisk tage med mig fra liv til liv, eller fra inkarnation til inkarnation. Kommer til at sige liv til liv, men mellem inkarnationerne og også op i det åndelige. Og op i det åndelige er jeg fri for kroppens byrder. Kroppen kan også være en sladerhang til, at nu gør det lige ondt her, hvad er det, der jeg lige skal lave om? Men oppe i det åndelige er der meget lys og lys og lys og lys, og så til sidst så siger jeg, at der er alt for meget lys, når vi er noget andet. Men der er også et logisk flow, skriver Martinus, mellem tanker, ønsker og viljer. Et logisk flow, det er ikke altid, vi er lige logisk her, nu her nede. Men engle, i det evige verdensbillede, engle er åndelige væsener. De er altid omkring os. Og himmel er den guddommel, eller er den åndelige verden. Jeg har læst en del af, hvad Martinus skriver om engle og skytsengle. Jeg siger, at der står bare rigtig meget. Fordi når man åbner, eller når man søger og ser, så er hele værket jo fyldt med engle og skytsengle, synes jeg. Og de er et bindeled mellem os og Gud. Og de er faktisk guddommens sanseopgave,
de slader til Gud. De sidder og lytter til vores bønner. Og så energierne, så går de op til Gud hele tiden. Så de er hans sanseapparat. Og vi kan udmærket godt tale direkte til Gud, både i bøn og når vi bare taler i dialog. Men det er englene, der ligesom formidler videre. Og det er jo lige meget, for alt er jo energi, og det er jo, hænger jo sammen det hele. Og de hjælper os også, hvis det er sådan, vi ikke helt lige kan forstå vores medmennesker. De hjælper os alt med måde, fordi vi skal også have vores egne læringer, som mange gange er negative, eller de kan være rigtig hårde læringer, men vi skal have dem. Jeg synes, det er så smukt, at Martinus han skriver, at de opfatter vores intime enerumshenvendelser. Det er altså vores bøn. Der, hvor vi går ind i vores lønkammer, ikke ind i vores kammer derovre, hvor vi ligger og sover, men ind i os selv. Vi stiller i os selv og taler med guddommen. Og så kan englene også give os beskeder fra Gud. Det er jo ikke bare sådan lige, nu skal du høre her, og sådan noget. Det er vores intuition, og det bliver vi bedre og bedre og dygtigere og dygtigere til at høre og få den intuition. Vi afbilder meget englene med vinger, for ligesom at symbolisere, at det er nogle overjordiske væsener. De overjordiske, de er ikke på jorden, de er oppe i det åndelige. Han skriver, at vinger symboliserer, at de er overjordiske væsener, og de kan bevæge sig mellem himlen, den psykiske åndelige sfære, og den fysiske. Altså mellem den åndelige og den fysiske verden. Han skriver, uden disse væsener vil enhver form for intim henvendelse til forsynet eller guddommen være ganske omsonst, da det eller denne i så tilfælde vil være uden sanseredskaber, i kraft af hvilken den nævnte korrespondance kunne opleves. Men takket være disse væseners eksistens, kan den intime henvendelse til guddommen finde sted, og efterhånden gør det levende væsen eller gudesønderne mere og mere fortrolig med deres fader. Altså gudesønderne i hovedsymbolet, som er herovre, det er jo os. Det er jo alle de her, vi er gudesønner, selvom at vi er født i en kvindekrop eller en maskulin krop. Og så kommunikerer vi med guddommen inde midten stjernen. Ja, så kom der lige det her, hvor det er fra. Livets håb, står der. Det er en fejl, der skulle stå livets bog. Bind 3. Og så havde jeg faktisk skrevet en sidenummer med. Nå. Fordi at det er i den bog. Jeg har den oprindelige bog, kan man sige. Og så, hvis der var spørgsmål, så ville jeg let kunne søge den frem. Nå, skytsengle. Hvad siger han i det evige verdensbillede af skytsengle er? Åndelige væsener, også åndelige væsener, de er også Guds hjælpere, og de hjælper fra det åndelige plan, og alle får hjælp. Det er ikke bare os, der er herinde, det er ikke bare dem, der tror, dem, der er kristen. Det er ikke bare nogen, det er alle. Det er ateister, det er andre religioner, det er uanset, hvad man tror på. Alle kan få hjælp, og man behøver sikkert bede. Man kan råbe på hjælp. Dyr får også hjælp. Vi får hjælp igennem kriser her ved skytsenglene. Skytsenglene er mere knyttet til os, er mere knyttet til den enkelte og hjælper os. Og de hjælper os igennem skærsilden. Skærsilden. Og hvad er det egentlig? Det er, når vi nu skal væk fra den her, vi dør. Vi forlader legemet, og så skal vi op i den åndelige verden. Og der skal vi igennem skærsilden. Men for at kan komme det, altså lige når vi dør, så er vi sådan noget, vi dør med de tankeemner og følelser, vi har på det tidspunkt. Så hvis vi er sådan nogle, ikke også, eller hvis vi er meget fortørnet over noget, eller hvis vi er meget vrede over noget, og vi har krig hele tiden, så er det de tankemønstre, vi dør med. Og så skal vi igennem nogle ting der.
inden vi kan komme til, skal jeg sige. Og hvor lang tid er vi der i det der område? Fordi i skærsilden, det er der, hvor vi neutraliserer de her negative følelser. Og det er nødvendigt for at komme ind i den åndelige verden, hvor der bare er lys og harmoni. Altså, man kan jo ikke bare lige dø med negative følelser og energier, og så komme ind i den åndelige verden. Altså, hvordan vil det fungere der? Det kan jeg slet ikke. Det er der, logikken hopper af. Så vi er jo nødt til at blive neutraliseret på en eller anden måde. Og hvis det er sådan, at man er meget, meget, har meget, meget hårdt og negativt tankemønster og dør, så går der, altså, så skal man råbe om hjælp. Vi råber om hjælp. Vi får skytsånden til at hjælpe os ind i skærsilden, og de hjælper os også derinde. Men vi vil jo også gerne ind, altså herover, når vi lige er død med meget negativt, så er det ikke rart at være her. Og jo værre vi har haft det hernede, jo hurtigere er vi til at bede om hjælp og komme ind i skærsilden. Og det er der hjælper de os også, indtil vi kan komme ind i lyset, ind til det åndelige. Men vi skal bede om hjælp. Og det kan vi gøre igen. Altså, vi siger jo ikke, kom og hjælp mig. Vi tænker bare, den mentale indstilling er vigtigst. Og så hører de vores råd og vores bøn. Og der vil jeg lige give et input, hvis I har nogen, kender nogen, der er, altså hvordan kan man bede for nogen af ens pårørende, der har valgt, og nu er det tid at skal forlade det her legeme. Vi kan godt sige, at de skal jo selv bede om hjælp, men det har de måske ikke bevidsthed til, altså selvom man er død. Så der kan vi bede om, at de får hjælp. Bed om at skytte sådan, altså de beder skytte sådan om at få hjælp. Vi kan gå igennem de åndelige, og det har jeg et symbol på mere nu her. Men mennesker med ønske og drømme om at hjælpe ulykkelige stillede væsener, kommer her på det åndelige plan til at opleve deres ønskedrøms opfyldelse som skytsengle. Så det er nogen, altså man kan sige, at hvis vi dør, så kan vi have et ønske om, at jeg vil egentlig gerne, hvis nu man en ung forældre dør, jeg vil gerne hjælpe mine børn, jeg vil gerne være mere omkring mine børn. Så kan vi få lov til det, hvis vi er udviklet nok til det. Alt er jo energi, så det er jo ikke sikkert, at vi får lov. Det er ikke sikkert, at vi er dygtige nok til det. Så kan vi få nogle skytsånds hjælpere. Hvordan kan vi så få hjælp? Den åndelige forbindelse, altså ved bøn, ved at tænke, jeg vil gerne have hjælp. Det er bønnen, der er stærkest. Så skal vi være modtagelige for hjælp. Altså, hvordan kommer hjælpen? Det kommer jeg lige til senere, ikke også? Men vi skal ligesom også være modtagelige for det. Det er jo noget mærkeligt noget, hvis jeg spørger Jan, vil du være sød og hente en kop kaffe til mig? Så kommer han med den, og så gider jeg ikke engang at tage imod den. Altså, så det skal vi også være opmærksom på. Vi skal også være opmærksom på karmaens rolle. Der er noget negativt, jeg skal lære her. Jeg kan så måske bare bede om, at det bliver lidt lettere for mig og hurtigere. Og Martinus, han siger lige i det evige verdensbillede, alle naturlige eller normale bønner bliver bønhørt, men det er ikke alle, som den bedende om selv ønsker det. Altså, det sker ikke, som man selv ønsker det, men derimod, som Gud ønsker det, hvilket vil sige, på den måde, der i længden bliver de største velsignelse for den bedende selv, ganske uafhængig af, hvad han så eller selv må tænke eller mene om den bønhørelse i øjeblikket. Altså, det er jo også det med at være ydmyg. Altså, jeg kan jo godt sige, ønske mig en eller anden fed bil, men det er ikke sikkert, det er det bedste for mig. Det kan godt være, at jeg ønsker en have, at der ikke er dræbersnegle i min have, men det er jo ikke sikkert, det er det bedste for mig. Det kan godt være, det er det. Men der er så mange ting, nu når vi bor her med økologi, det kan jo godt være, at jeg ønsker mig noget, som bare ikke harmonerer med det her sted, hvor jeg er nu. Så vi er,
vi kan se til en vis grænse. Vi kan jo ikke se for det hele bedste. Jeg kan ikke se, hvad der er det bedste for. Jeg kan tro, jeg ved, hvad det er det bedste for os alle sammen, men jeg ved det jo ikke. Hvordan spørger vi så om hjælp? Bøn i ene rum. Bøn fra hjertet. Ærlige bønner. Og uselvisk og med ægte intention. Uselvisk, det vil sige, at jeg kan jo ikke tillade mig at bede om, at jeg får naboens hus. Fordi det har de jo selv. Altså det er jo også noget materialistisk. Det er jo ikke sådan noget, jeg skal bede om. Det er jo ikke sådan noget, jeg skal spilde deres energi på. Og så ikke larmende bønner, eller ja, ikke larmende henvendelser. Og larmende, det er jo det her med, at jeg er arme kvinder, ej, og det er simpelthen, og alt ulykke falder ned over mig. Jamen, hvad er det, du gerne vil bede om? Altså, kom nu til sagen også. Hvis jeg hele tiden kører i det der, ej, det er da også, og så forfærdelig og sådan noget, ikke også? Yeah. Så det her med, at det skal ikke være larmende bønner. Men det bedste er også, hvis jeg beder om, om hjælp til forståelse. Altså, jeg skal ikke bede om at hjælp til ikke at få noget lidelse, for jeg skal have lidelse. Det er den vej, jeg lærer igennem her. Ja, det kan være lidt træls. Men jeg kan også bede om, at lidelsen ikke bliver så kraftig igen. Eller også bede om, hvad var det, jeg skulle lære af det? Og det er jo ikke lige sådan, at jeg siger, så nu har jeg lige bedt der, og så har jeg fået den læring. Det kan godt tage lang tid, og det kan også godt være, at man skal lære det flere gange. Det er meget muligt. Det er ligesom, når vi læser noget, så skal vi høre det flere gange. Det skal jeg i hvert fald læse det flere gange. Og så spørger jeg om hjælp ved næste kærlige handlinger. Det her med at sige, jeg vil gerne have sådan, eller jeg ønsker sådan. Jeg skal ikke bede om noget, jeg ikke vil ønske for de andre også. Altså hvis jeg ønsker det allerbedste, så skal jeg også bede om noget, som jeg egentlig gerne vil give jer, min værste fjende. Jeg vil egentlig også ønske for min værste fjende, at det gik så godt som det, jeg beder om. Det er næste kærlighed. Det kan være lidt svært for os endnu, tænker jeg. Jeg har ikke lige nogle eksempler på det, men det skulle ikke undre mig, hvis man beder om læring og forståelse. Så beder jeg også om læring og forståelse fra min næste. Og så kan han i hvert fald forstå, at sådan skulle han i hvert fald ikke tale til mig. Det er jo ikke sådan, jeg skal. Men altså, at han får det også godt. Men så kan det jo så være et råb om hjælp. Altså bare tankens kraft. Og igen står der vejen til paradis igen. En lille småbog. Og igen dette råb, eller denne mentale indstilling, kommer de på bølgelængde med skytsenglene, som da træder hjælpende til og bringer dem ud af mørke. Tanker. Åh, for søren. Det var godt. Nu må du lige bede om hjælp. Er den herovre? Du har masser af batteri i stedet. Det var en engel. En jordengel. Ikke en fra åndelige sfære. Heldigvis ikke. Ja. Det kan være lidt nu. Man kan godt bede om hjælp, og så kommer det de mærkeligste steder fra, ikke? Ja. Den skete der, men det er der, hvor den er. Ud at lave. Kan vi fjerne musen? Nå. Bare fortsæt. Jamen, jeg kan ikke skifte. Nå. Hvis du lukker, kan du ikke... Nu kommer den. Ja. Daglig praksis. Tak, Helle Bent. Daglig praksis. Altså nu siger jeg bønt, men det kan jo bare være den her tanke, den her tale med guddommen. Jo mere vi taler sammen, jo mere kommer vi jo til at kende hinanden. Hvis jeg sætter mig forskellige steder over, når vi skal spise, jamen så kommer jeg måske til at sidde sammen med nogle forskellige, og så kommer jeg til at kende flere. Og jo mere vi taler sammen, jo bedre kommer vi til at forstå hinanden. Hvis jeg ikke taler med min
med min mor, så kommer jeg heller ikke helt til at forstå hende vel. Så kommer jeg til at forstå hende, som jeg tror, jeg forstår hende. Altså som jeg tror, hun er, eller et eller andet. Men jeg ved jo egentlig ikke, hvad der sker inde i hinanden, hvis jeg taler med hende. Og det er det, Martinus han siger, have den daglige kontakt, jo bedre fortrolig bliver I, og mere dus bliver I med hinanden. Og så også have tillid. Det er den måde, du spørger om hjælp. Ha' tillid. Fordi, som jeg siger, men jeg ved jo ikke egentlig helt i bund og grund, hvad der er det bedste for mig. Jeg kan huske, jeg ønskede at flytte, og så siger jeg, jeg vil egentlig gerne flytte, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle flytte til. Så jeg vil gerne have et sted, hvor jeg kan leve, og jeg kan lave det, jeg gerne vil, og jeg har råd til at bo der, og sådan. Og jeg fik noget, der var mægtig meget bedre, end jeg nogensinde havde drømt om. Og jeg kan huske dengang, at jeg kom ind der, så tænkte jeg, men skal jeg have et bryggers igen? Altså, jeg var helt... Jeg har slet ikke forestillet mig. Det var et bofællesskab, jeg flyttede i. Jeg har aldrig forestillet mig med min tankegang, at det skulle være det. Så jeg fik noget, der var meget bedre. Så din vilje skal ikke min. Og så er jeg en pizza. Fordi at hvis jeg bestiller en pizza på et pizzeria, så siger jeg jo, at jeg vil gerne have nummer 21 uden hvide løg og med chili, eller hvad jeg gør. Og så går jeg jo ikke ud i køkkenet og siger, har I fået ketchupen helt ud, eller, og har I husket at putte nok på af det, og har I, putter I nu også i ovnen, eller hvordan går det? Den brænder ikke på, vel? Altså, jeg har tillid til, når jeg har lavet min bestilling, at så kommer min pizza på et tidspunkt, den jeg gerne vil have. Jeg har tillid til. Det kan godt være, at der går puk i det. De putter lidt forskelligt på, men jeg går ikke ud i køkkenet hele tiden og spørger om hjælp. Så det er det med at have tillid. Når man har sagt en bøn, så have tillid til, at I får hjælp. Og bøn, altså det kan jo være med mig. Hjælp mig. Få mig til at sige det rigtige. Til inspiration for jer. Det behøver sikkert være svært. Helt enkelt. Og så sige tak bagefter. Det er vigtigt. Den her tak, det hæver energien. Det er en af de højeste energier. Hvornår hører bønnen ikke? Fordi det er det også samtidig, den ikke gør. Det er når vi har de der egoistiske bønner. Jeg vil gerne have den der fede bil. Jeg vil gerne have en pænere bil end jeg vil gerne have naboens mand. Jeg vil gerne have det job, som der er en, der allerede har. Det er jo egoistiske bønner, men der findes virkelig mange eksempler på det. Og det er det med at løfte os ud over det. Og så som sagt, det vi beder om, det skal vi være klar til at udfylde altså, som vores fjende, altså vores værste fjende. Og lige nu har vi jo fjender hernede i dyreriget, og når vi kommer op i det rigtige mennesker, så ved vi jo egentlig ikke, hvad fjender er. Der har vi ikke. Så siger vi, hvad snakkede de om dengang? Det var fjender. Det ved vi jo ikke til den tid. Så alt, hvad vi beder om, hvad vil der ske, hvis vi bad om det, og så dem, vi ikke synes, det er godt, de fik det. Så det er det. Og så de der larmende bønner. Det er, når vi slår løs på den guddom, hvor bønnen er rettet imod, og alskens sorg og lidelses frembringelse. Ej, altså det kan I heller ikke være bekendt og udsætte mig for. Og nu havde jeg lige regnet med at... Jeg går også bare hernede helt alene, og altså, hvor der kommer en masse snak. Vi vil gerne være direkte i vores kommunikation, fordi det er jo der, energierne er jo. Det er jo energi, det er jo lige meget, hvad vi siger, det er jo energien i det. Englene går jo ikke op og taler med Gud, nu skal du høre, og så siger hun dernede, og så noget, ikke også. Det er jo energien i det. Altså, jeg forestiller mig jo egentlig, at guddommen i stjernen i midten, der er en masse energi, og så kan vi sige, der er noget der, der er noget der, der skal, der er noget der, jeg også der skal hjælpes på. Men så er det også, så må det også være skide fedt at sidde inde og være guddommen, og så der kommer en masse taknemmelighed. Ikke for at egoistiske følelser, men taknemmelighed
tilbage. Det højner jo energien. Jo mere glæde jeg giver jer, jo mere får jeg tilbage. Altså den her vekselvirkning af gode ting, hvis det er så, ikke, så er det også følelsen, man får, ikke? Så det er det der med de gode ting. Jo, og så havde jeg lige den her, det er en engel, der står nede og siger, hvad er det? Hvad er det, hun egentlig gerne vil have? Altså, jeg ved det ikke. Fordi bønner og handling skal passe sammen. Hvis jeg beder om, at jeg vil være det bedste menneske på jorden, og jeg forstår det hele, og jeg har kosmisk viden, og al kærlighed, og alting, det har jeg. Og så går jeg ud og har dumme, grimme tanker om nogen. Det passer jo ikke sammen. Det er jo energi. Jeg ønsker mig det allerbedste og højeste, og det er sådan en flagrende energi. Og så går jeg ned i den der tunge energi. Det passer jo ikke. Så du kan ikke bede om noget, og så i det næste øjeblik manifestere egoisme, vrede og had og bagtalelse, eller myrde og dræbe, hverken dyr eller mennesker, står i livets bog indtræden. Og det synes jeg, det var så godt. Der er så mange gange, hvor jeg tænker, at det kan man jo nemt lige skrive på en anden måde, men han har bare sådan nogle fantastiske formuleringer, som er helt fyldt med kærlighed. Så vil jeg gerne ikke gå igennem hele symbolet. Jeg vil bare vise jer symbolet. Det er sådan, det ser ud. Og det er så meget i det symbol. Okay. Jeg tager bare lige det her. Det her. Hvordan er vi beder om hjælp? Og får hjælp? Det her, det er det fysiske plan. Og de to andre, det er åndelige sfære. Og hernede, der er en. Det er levende væsener. Alle trekanterne er levende væsener. Det er der også om i det åbne liv. Der er en her, der beder om hjælp herover til toren. Han står og siger, vil du ikke godt hjælpe mig med det her teknik? Men der er ikke nogen respons. Det kan være, at vedkommende ikke kan eller vil hjælpe mig. Der er ligesom ikke nogen respons. Og det kan være, at jeg spørger den næste, men der er ikke nogen, der hjælper mig. Og så kan jeg føle mig helt alene i verden. Jeg forestiller mig, det skriver han ikke, men der er en isolering her. Jeg isolerer mig. De her åndelige væsener, engle, skytsengle, guddommelige væsener, der er jo forbindelse herop og også højere op. Så de har jo måske lige set, at jeg mangler hjælp, men de bryder ikke ind, fordi der er måske noget, jeg selv skal lære her. Men jeg får ikke hjælp. Jeg spørger et menneske hernede om hjælp, men jeg får ikke nogen hjælp. Så kan jeg jo bede om hjælp, eller op til åndelig, sige, det ville godt nok være dejligt, hvis der kom en og hjælp mig. Og så hører englene, eller op på åndelige plan, det, og sender en impuls ned til træerne. Og så er der en, der kommer hen og hjælper mig, og siger, hvorfor jeg fik bare sådan en impuls til at hjælpe dig. Jeg fik lige en impuls til at give dig den her, eller til at skifte batteri i, eller et eller andet, for at sikre mig, at det var. Nå, det er jo ikke sikkert, fordi at det er en impuls op fra det højeste. Men vedkommende hernede var klar til det at hjælpe og tage imod den impuls. Her er et væsen på det fysiske plan. Som det er en kunstner. Det kan være en kunstner, som får stærk impuls overfra. Prøv at se på de stifte, der er ingen tilfældigheder. Det er grøn her, og det her, det er jo det dræbende princips farve. Det er jo orange. Her, der er impuls helt overfra. Helt deroverfra, og der går noget over til nogle andre åndelige væsener her. Det der er der, det kan være stærk inspiration. Det er ikke en medium ship. Det er ikke noget med, at de beder nogen
højere op om at komme igennem til mig. Det er det ikke. Det er impulsen. Og det kan være stærk inspiration. Det kan være for eksempel fra en forfatter, eller til en forfatter, en kunstner, human videnskabsmand. Så det kan jo også være os. Vi er også kunstnere, ikke? Vi oplever den kreative evne. Der er nogen, der sidder og strikker, og der er nogen, der i fritiden går og banker med noget træ og sådan noget. Og det er nogen, der kan opleve kosmisk glimt, altså i periodevis, det kan være, man får et kosmisk glimt, man får en viden, en dyb viden på et bestemt område. Man kan ikke se hele verdensaltet, man kan ikke se hele, hvordan det hele er sat sammen og fungerer, man kan lige se det på det punkt. Jeg kan måske lige, eller jeg, vedkommende her, kan måske lige føle det her med at være udødelig. Eller se nogle andre ting, men det er kosmisk glimt. Ja, det er som sagt stærke humane intellektuelle inspirationer. Det kan faktisk være nogen, der løser store kulturopgaver. Og der skriver Martinus i humane intellekt retning. Det kan være kunstnere, politikere. Det er de store mænd og kvinder, der går imod højere kulturstadier. Okay? Vi er så lige et sted, hvor det er sådan, at der er nogen, der går med bæredygtighed, går imod det højere. Er det så nogen? Det kan være høvdinge, som ser lyset et eller andet sted fra og går. Nu går vi den her vej, alle sammen. Det kan være konger, præsidenter. Det kan være sådan noget som fagforeninger, fagbevægelser. Men det er der, hvor man får den her. Hvor fik du styrken fra til at gøre det der? Hvor fik du den der idé fra? Det ved jeg ikke. Altså, det var ligesom om Gud var med mig. Og det skriver han. Det er ligesom om der, hvor Gud var bare med mig. Så det er Guds hjælpeorganer deroppe ned til det her væsen. Okay. Så er der den her. Den er også lidt spændende. Hvordan får de hjælp her? Det er mediumship, det er en, der sidder i trance, og så formidler noget over til et andet væsen her på fysisk plan. Går op, forbinder sig med et åndeligt væsen, som måske får noget kommunikation der og ned her. Det er noget med, at man sidder og sådan fuldstændig slapper af i sin krop, man er næsten bevidstløs i sin krop, og sådan overdrager sin krop til et åndeligt væsen. Og så er det bare med at passe på, hvem er det, der kommer igennem? Der er det virkelig, virkelig, virkelig vigtigt at bede om beskyttelse med bøn eller Guds vilje ske. Fordi når man gør det på den måde, så er det jo, der er jo også nogle andre. Det er jo ikke hele, altså det er jo ikke en af gode væsener. Der er jo lidt af hvert, så der kan være lidt af hvert, der kommer igen. Det her, der kommer vi til på et tidspunkt, og det er jo der, hvor man har fået kosmisk bevidsthed. Kosmisk bevidsthed, levende væsen, som ikke bare tror, jeg har forbindelser til engle og skytsengle og væsener oppe i det åndelige. Jeg ved det. Og i daglig kontakt, hele tiden. Og det er ikke bare, der er ikke bare tre her. Der er mange. Okay. Der er rigtig mange. Ja. Så nu har jeg gået igennem det her, men hernede, hvis I står her og ligesom ikke får nogen hjælp, eller gerne vil have inspiration til noget andet, så bed. Fordi at bønnen vil altid blive hørt. Det er et spørgsmål om, hvordan det vil blive gennemført jeres ønske. Men hvad er formålet? Det er, altså med deres hjælp, det er at støtte os igennem den her åndelige udvikling. Og alt med måde. Fordi vi skal ikke hænge mors skørter hele livet. Og vi skal ikke hele tiden hjem til far og sige, vil du ikke godt lige hjælpe mig med og sådan noget. Fordi at hvis det kører rigtigt i livscyklus, så dør de jo før os. Og så har vi ingen hjælp. Så alt med måde. Vi får, og også med det guddommelige,
den hjælp, vi får derfra, alt med måde, fordi vi skal også selv lære noget hernede. Hvis det, altså væsent, altså os, hele livet skulle blive ved med at have ubegrænset fysisk og mental beskyttelse, henholdsvis igennem forældre og skytsengle, hvilket vil sige overjord fysiske væsener, vil de i samme grad være ganske afskåret fra at gøre nogle virkelige livserfaringer. Så hvis det er sådan, vi holder barnet i hånden hele tiden og sørger for, at det ikke falder, så lærer jeg aldrig nogensinde, at hvis det er sådan, at jeg går ordentligt på mine fødder, så falder jeg, og så slår jeg dem. Så det skal man lære, så vi får hjælp, men ikke altid sådan, som vi gerne vil. Okay. Det står her livets bog 2. Jeg tror, det er en påstand, men det er meget svært at gå igennem den her rejse, uden på nogen tidspunkt at føle sig alene. Og nogen føler sig alene og ensom i mange år, indtil man ligesom har fundet noget i sig selv, fundet sin vej. Det er fordelen ved at blive ældre, at vi kan se bagud. Men jeg tror, at det er når vi adskiller os fra det guddommelige. Hvis vi hele tiden tænker på, at vi har hjælp, og der er nogen, vi kan ikke se dem, men de er her. De er herinde. Os og hjælper os. Og selv når vi ikke er bevidst, så får vi også hjælp. Altså impulser til at hjælpe andre også. Og de arbejder, jeg kan så godt lide det her med, det er jo telefonister, der sidder her. Og hvis det er så, nu bor jeg jo i Viborg, hvis jeg skal tale med min nabo, ej, det kan jeg jo så bare gå over, ikke også? Men hvis jeg skal tale med min mor, jeg er her, og jeg skal tale med min mor i Viborg, så var det måske Viborg 88, eller Viborg 58. Og så kom jeg til at tale med min mor, hvis hun satte ledningerne rigtigt på plads, ikke? Nu ved jeg, nu kan jeg tage min telefon, og så kan jeg trykke min mors nummer, og så kommer jeg til at tale med hende, hvis hun tager telefonen. Men det er det her med at have tillid til, at hun gør det rigtigt. Ja. Men det er jo sådan nogle, de sidder her bare, og de lytter også med. Gjorde de ikke det? Gang imellem har jeg hørt. Men de skal gøre deres arbejde rigtigt. Og det er jeg sikker på, at de også gjorde mange gange. Eller altid. Engle og skytsengle arbejder altid i kulissen for at vejlede og beskytte os. Og det her med, for jeg fik lige impuls til at sige, vil du ikke godt hjælpe mig, så jeg ikke dør? Nå, men hvis det er det bedste, altså dø, altså skal forlade det her legeme, hvis det er det bedste, altså det skal jeg gøre på et eller andet tidspunkt. Nu har jeg lige lavet nogle undersøgelser, at lægemet ikke kan blive mere end 120 år. Så på et eller andet tidspunkt skal jeg have skiftet den her rumdragt ud, sådan at jeg kan komme herned og få nogle nye oplevelser. Og ikke, altså det er jo fedt egentlig. Det kan være lidt hårdt, men hvis vi ser på det, at det er bare fedt. Det bliver spændende, hvordan det ser ud næste gang, vi kommer herned. Men også det her med at give dem lov til at hjælpe. Hvis jeg bare sætter mig, eller hvis jeg sidder derhjemme og aldrig er ude mellem nogen. For det er jo det med næstekærligheden. Den skal jeg udvikle sammen med nogen. Jeg kan jo ikke bare sidde derhjemme og være næstekærlig. Fordi at, så er det, at jeg kommer på arbejde, og så er der også nogen, jamen, kan, ikke også, og det går ikke så godt med kommunikationen og sådan noget. Så der skal jeg jo lære, hvordan takler jeg det. Hvordan lærer jeg at elske nogen, jeg ikke er enig med. Og det er det, jeg også skal lære. Så vi skal også have dem til at hjælpe os. Og det er jo slut på det. Jeg vil lige hoppe op. Jeg kan så godt lide det her billede af Martinus, der sidder der og har formidlet det her. At han, jeg tror jo egentlig, at han vil være, nu har du sagt mit navn så mange. Men det er jo ikke det, det kommer an på. Det er jo ikke, han har jo bare formidlet noget. Ikke? Altså, læs dog, vil han sige, og studere, og gør dit bedste. Tænker jeg. Mm-hmm.